Kom så, Bern. Jeg ved lige meget, så. Nej, du skal ikke bide mig fucking tål. Bern, han springer i. Okay. Hey, du tager ikke mig lyn. Hey, du tager det der mod. Bern, det var ikke reglerne. Vi skal lige skulle håndhæve reglerne. Ja, det er håndklæden. Et håndklæde. Ikke bare, nu skal vi bevæge sig i sengen. Prøv at finde et håndklæde. Nu skal vi alle sammen finde kokkesmilet Hold frem. kæft, finde gulvsiden. Jeg skal have noget med øl. Ej, I kan fandme ikke alle sammen være Hallo Bern, Ja, Bern, det var dig, der sagde, mens du skal med ned i det. Jeg er jo bademester. Jeg skal først stoppe i, når der er nogen, der kommer med Nej, du er problemer. ved at filme dem, så kan du ikke komme ned i det til. Bern, er du med i den der deroppe? Hallo, Bern, hop herop. Ja, du ved godt, du skylder mig en tjeneste til at række. Ej, min... Nej! Nu er du vildt i badet. Tak skal du have. Mie, du er bare skat. Tak skal du have. Det var en super idé, det der. Ej, du sprøjter ikke. Ja. Så det der, så fejrer fejrer Holy. Det er sgu da godt, jeg ikke har noget bedre. Ja. Nå, er det det? Nej, jeg vil sige med om som stor. Men undskyld, jeg springer også sjovt, men de fader ikke sammen. Hey, så er det op. Kom, lav nogle bobler. Lav nogle bobler, Simon. Kan man ikke? Ej, nu lugter, mand. Hallo? Ej, vi får sat. Jeg fik Sid nu stille, knæk. Okay. Kan man ikke sætte bobler i?